KC, alpinski. Da vi ved, at vores person Kenneth har været igennem en korsbåndsoperation, så er det meget vigtigt, at han ikke starter hårdt ud med sit alpine træningsprogram. Da nogle af grundtræningsøvelserne har stor fokus på stabiliteten af musklerne omkring og i knæet. Grunden til dette er, at hvis man starter for hårdt op, kan det resultere i, at hans knæ ikke er stærk nok, og han kunne derfor risikere at få en ny skade. Det træningsprogram, som vi har lagt for Kenneth, indeholder derfor de første uger yderligere genoptræning af knæet, og ellers herfra de basale grundtræningsøvelser inden for alpin skiløb. I grundtræningen fokuserer man både på mave, ryg, lår og som tidligere beskrevet knæmuskulaturen, da det er disse muskler, som bliver anvendt i alpin skiløb. Man har både brug for at være eksplosiv, have en god kondition, en god balance og en god muskelmasse for at kunne stå på de stejle skibakker. Grundtræningsprogrammet er som sagt udarbejdet således, at det i de første uger sætter stor fokus på muskulaturen i Kenneths knæ. Der vil være forskellige genoptrænings- og konditionsøvelser. Da musklerne også skal have tid til at restituere ind imellem træningerne, har vi valgt, at Kenneth kun skal træne 4 gange om ugen. Vi starter med at gennemgå genoptræningsprogrammet. I uge 1, dag 1, er det 50 minutter med let intensitet, 10 minutters cykling og 40 minutters genoptræning. Dag 2 er det 55 minutters let intensitet, 15 minutters cross-trainer og 40 minutters genoptræning. Dag 3 er det 55 minutter med let intensitet igen, 15 minutters cykling og 40 minutter genoptræning. Dag 4 er det 70 minutters let til moderat intensitet, 30 minutters svømning og 40 minutters genoptræning. 2 er genoptræningsprogrammet. Første dag er det 60 med let intensitet, 20 minutters cykling og 40 minutters genoptræning. Dag 2 er det 60 minutter med let intensitet, 20 minutters cross-trainer og 40 minutters genoptræning. Dag 3, det er 55 minutters let intensitet, hvor i 15 minutters cykling og 40 minutters genoptræning. Dag 4 er det 50 minutter til let til moderat intensitet, hvor i 30 minutter er det svømning og 20 minutter er det genoptræning. Så starter vi på grundtræningsforløbet. I uge 3. Dag 1. 50 minutter med hård intensitet. Det er 20 minutters cykling med stigende belastning og 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 2 er 50 minutter med hård intensitet. Det er 20 minutters cykling med stigende belastning og 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 3 er 65 minutter med hård intensitet, 35 minutter cross-training og 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 4 er 75 minutters moderat intensitet, hvor 15 minutter er let løb, og det er bagefter 2 gange 30 skigrundtræning. Uge 4, dag 1. 50 minutter med hård intensitet, 20 minutters cykling med stigende belastning og 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 2 er 50 minutter med hård intensitet, det er 20 minutters cykling med stigende belastning og 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 3 er 60 minutter med hård intensitet, det er 30 minutter cross-training og 30 minutters skigrundtræning. Dag 4 er 55 minutter med hård intensitet, det er 25 minutters løb med stigende tempo og 30 minutters skigrundtræningsprogram. Uge 5, dag 1. 50 minutter let intensitet. 20 minutters cykling med let belastning. 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 2. 50 minutter hård intensitet. 20 minutters cykling med stigende belastning. 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 3. 70 minutters hård intensitet. 40 minutter cross-training. 10 minutter opvarmning og hvorefter 30 minutter med interval. 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 4, 60 minutter hård intensitet med 30 minutters løb med stigende tempo, og herefter 30 minutters skigrundtræningsprogram. Uge 6, dag 1. 60 minutter med let intensitet, 30 minutter med let cykling, og herefter 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 2, 60 minutter med hård intensitet, 30 minutters cross-træning, 10 minutter opvarmning, 20 minutters interval, 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 3. 65 minutters hård intensitet, 35 minutters cross-training, 10 minutter opvarmning, 25 minutter interval, 30 minutters skigrundtræningsprogram. Dag 4.
50 minutters let intensitet, 20 minutter let løb i tempo, 30 minutters skigrundtræningsprogram. Uge 7, dag 1. 30 minutter let intensitet, 30 minutter let svømning. 60 minutter hård intensitet. Løb, 10 minutter opvarmning, 20 minutter interval, 30 minutter skigrundtræningsprogram. Og dag 3. 65 minutter hård intensitet, 35 minutter cross-training, 10 minutter med opvarmning og 25 minutter med interval. 30 minutter skigrundtræningsprogram. Dag 4. 75 minutter moderat intensitet, 35 minutter let løb og herefter 2 gange 30 minutter med skigrundtræningsprogrammet. Uge 8, dag 1. 50 minutter med moderat intensitet, 20 minutter cross-training i let til moderat tempo, 30 minutter skigrundtræningsprogram. Dag 2, 60 minutter hård intensitet, 30 minutter cykling med stigende belastning og 30 minutter skigrundtræningsprogram. Dag 3, 60 minutter let intensitet, 30 minutter cross-training i let tempo og efter 30 minutter skigrundtræningsprogram. Dag 4, 80 minutter hård intensitet, 20 minutter moderat tempo og herefter 2 gange 30 minutter skigrundtræningsprogram. Da vi har valgt at dele det 8 uger lange træningsprogram op i 2 dele, har vi derfor også valgt at gå i dybden med 2 uger i stedet for kun 1, så alle er med på, hvad et genoptræningsprogram for knæ indeholder. Uge 1, dag 1, 50 minutter let intensitet, 10 minutter cykling og 40 minutter genoptræning. Efter en knæskade er det vigtigt, at man ikke starter for hårdt ud, så derfor er det i et let tempo, Kenneth skal starte ud i. Han skal starte med 10 minutters opvarmning på cyklen for at varme knæet ordentligt op. Herefter har vi udarbejdet et 40 minutters genoptræningsprogram, som han skal lave. Se bilag. Dag 2. 55 minutter med let intensitet, 15 minutter cross-trainer og 40 minutter genoptræning. Igen skal Kenneth varme op med 15 minutter let løb på cross-traineren, både for at varme sit knæ op, men også for at han kan mærke, om hans knæ er klar til en skiferie, da man på cross-traineren laver samme bevægelse, som når man står på ski. Herefter laves genoptræningsprogrammet for Kenneths knæ. Dag 3. 55 minutter let intensitet, 15 minutter cykling, 40 minutter genoptræning. Ligesom de 2 andre dage starter Kenneth med let opvarmning på cykel. Herefter laver han igen sit genoptræningsprogram. Dag 4. 70 minutter let til moderat intensitet, 30 minutter svømning, 40 minutter genoptræning. Den sidste dag skal Kenneth svømme til opvarmning, da det er godt for både knæ og led. Herefter skal han igen lave sit træningsprogram. Uge 3. Dag 1. 50 minutter hård intensitet, 20 minutter cykling med stigende belastning og 30 minutter skigrundtræningsprogram. Nu starter skitræningen for alvor, så Kenneth skal starte med cykling, hvor belastningen hele tiden bliver øget. Herefter har vi lavet et 30 minutter langt skigrundtræningsprogram, som han skal udføre. Se bilag. Dag 2. 50 hård intensitet, 20 minutter cykling med stigende belastning og 30 minutter skigrundtræningsprogram. Igen skal Kenneth lægge ud med at cykle ved hård intensitet for at forbedre hans kondition. Herefter skal han udføre skigrundtræningsprogrammet for at forberede sig til de alpine bakker. 65 minutter hård intensitet, 35 minutter cross-training, 10 minutter opvarmning, 25 minutter interval og 30 minutter skigrundtræningsprogram. Kenneth skal i dag lave cross-training i 35 minutter, hvor i de 25 af dem er intervaltræning. Det er både for, at han får skifølelsen i kroppen, men også for at forbedre sin kondition. Igen skal han herefter lave skigrundtræningsprogrammet. Dag 4. 75 minutter moderat intensitet, 15 minutter løb, herefter 2 gange 30 minutter skigrundtræningsprogram. Da de seneste 3 dage har været ved høj intensitet ved konditionstræningen, har vi valgt at gøre den 4. dag i et mere moderat tempo. Derfor skal han kunne løbe let i 15 minutter. Til gengæld skal han lave skigrundtræningsprogrammet 2 gange for virkelig at gøre de respektive muskelgrupper klar til skiferien. Analyse og vurdering af de fysiologiske tilpasninger ud fra programmet. Ud fra dette 8 ugers træningsprogram vil Kenneth være klar til at tage til Val Thorens som skiinstruktør. Som sagt, så har vi valgt, at de 2 første uger af træningsprogrammet skulle have et fokus på at skulle stabilisere Kenneths knæ, da han havde været igennem en stor korsbåndsoperation. Det er meget vigtigt, at Kenneth ikke går i gang med et hårdt program med høj intensitet, da dette kan gå ud over hans knæ. Denne høje intensitet kan føre til en overbelastning, hvor i diverse tilfælde en skade kan forekomme, eller måske korsbåndet vil knække. Så efter de 2 uger med genoptræning er Kenneths knæ klar til at starte på et normalt alpint træningsprogram.
Med vores træningsprogram vil Kenneths konditionstal blive yderligere forbedret, så han er klar til de stejle alpine bakker. Han vil samtidig også øge sin styrke af de hvide og de hurtige muskelfiber, hvilket vil gøre hans dynamiske muskelstyrke meget bedre, og hans evne til hurtigt at bremse eller skifte retning vil blive forbedret. Han vil derfor være klar til sit job som skiguide, hvis han følger vores program. Træningsprogrammet er en god grundtræning og forberedelse frem til en uges skitur. Bilagene. Genoptræningsprogram. Genoptræningsprogrammet er omkring 40 minutters styrketræning. Det er ikke styrketræning med vægte, men mere så Kenneths knæ kan blive genopbygget ordentligt. Første øvelse, gange 12 gentagelser, har vi kaldt skamlen. Den går ud på, at man skal gå op og ned af en skammel med belastning. Belastningen er en elastik, der bliver spændt om hoften, og som samtidig er spændt fast til væggen. Nu rejser man sig op på skamlen i en kontrolleret og langsom bevægelse. Anden øvelse, gange 15 gentagelser, er en slags udfaldsskridt. Man har igen en elastik spændt om hoften, som igen også er blevet sat fast til væggen. Nu træder man med det ene ben frem og ned i en position, hvor det ene lår står parallelt med det andet bens skinneben. Man holder positionen kort og skubber sig herefter tilbage. Herefter skifter man ben. Tredje øvelse, gange 20 gentagelser, går ud på, at man ligger sig ned på ryggen. Under sine træningsben holder man en bold. Herefter løfter man bagpartiet op fra gulvet og strækker det raske ben ud i luften og holder positionen i nogle sekunder. I fjerde øvelse, 10 gentagelser, står man med ryggen til væggen med en bold imellem. Herefter stiller man sig på træningsbenet og går ned på et ben i 90 graders vinkel. Man rejser sig herefter roligt igen. I femte øvelse, 20 gange gentagelser, ligger man igen på ryggen med en bold under begge fødder. Nu løftes bagpartiet, og bolden tvinges stille og roligt frem og tilbage. I 6. og sidste øvelse, gange 10 gentagelser, stiller man sig på træningsbenet og lukker øjnene. Det raske ben føres langsomt og stille roligt frem og tilbage til den side, det nu kan. Skigrundtræningsprogrammet. Skigrundtræning går ud på at få stabiliseret muskulaturen omkring maven, ryggen, lårene og knæene. Mange squats, ryg og mavebøjninger er derfor altid et godt sted at starte. Her kommer dog lidt flere øvelser, men også kan vælge imellem. Første øvelse gange 20 gentagelser forklarer vi, hvordan man laver en ordentlig mavebøjning. Man ligger sig på gulvet på ryggen med benene bøjet og fødderne i gulvet. For at gøre det sværere for sig selv, kan man placere armene omkring nakken, men hvis det er for hårdt, kan man altid placere dem over brystet. Herfra løfter du overkroppen kontrolleret og ligger der ned igen. Anden øvelse, gange 20 gentagelser, er en rygbøjning. Her ligger man sig på gulvet på maven og strækker benene. Armene placerer man foran i panden. Herfra løfter man overkroppen op og sænker den langsomt igen. Tredje øvelse, gange 15 gentagelser, er for hoften. Man ligger sig igen ned på ryggen og placerer armene ned langs siden. Man bøjer benene og løfter nu hoften op fra gulvet, så man kun ligger på skuldre og fødder. Sænk igen hoften og gentag flere gange. Fjerde øvelse, gange 15 gentagelser. Her er igen for hoften. Igen ligger man på ryggen med hænderne nede langs siden og med strakte ben. Løft nu benene op fra gulvet og ned igen, men dog uden at de rammer gulvet. Femte øvelse, gange 20 gentagelser, er for forlårene, den velkendte squat. Man stiller sig oprejst med fødderne omkring skulderbredde. Herfra bøjer man i knæene, så lårene kommer ned og rammer en vinkel på 90 grader. Herfra rejser man sig op igen og gentager. Sjette øvelse er for baglårene. Man ligger sig igen ned på gulvet med bøjet ben og fødderne i jorden. Armene bliver placeret ned af siden som støtte. Herfra løfter du dig op fra gulvet, så man igen kun ligger på skuldrene og fødderne og sænker så kroppen igen. Er det for let på begge ben, kan man altså løfte det ene ben, så man laver øvelsen på et ben. I den 7. øvelse, gange 20 gentagelser, stiller man sig som om man har taget et skridt fremad. Man placerer sine arme i siden og bøjer sig ned, så det ene lår og det andet skinneben står parallelt. Herfra står man og vipper, og efter nogle gentagelser skifter man ben, så det andet nu er forrest. Den 8. og sidste øvelse er for ballerne. Man lægger sig ned på alle fire hænder og knæ. Man løfter nu det ene ben op og ned. Efter 20 gentagelser skifter man ben.